Jeg vil gerne bevise monotonisætningen, som lyder, at hvis f af x er positiv, så er f voksende intervallet, og hvis f af x er negativ, så er f aftagende intervallet. Hvis f af x er lige 0, jamen så er f konstant intervallet. Men før jeg kan bevise sætningen, er jeg nødt til først at kigge på middelværdisætningen, som er en mere generel sætning. Og den siger, at hvis f er en differentiabel funktion i intervallet a til b, så må det gælde, at der er et tal c mellem det åbne interval a til b, således at f differentieret i punktet c er lige hældningen f af b minus f af a over b minus a. Og det er egentlig det her, jeg gerne vil bevise. Grafisk set, så betyder det, at hvis vi har en funktion f, med to punkter, a og b, så går der imellem de to punkter en sekant, som er lineær, og den kalder vi for g. Imellem a og b eksisterer der så ifølge middelværdisætningen mindst en x-værdi c, hvor tangenten til grafen f vil have samme hældning som til kanten. Altså vil der et eller andet sted her omkring være et punkt c imellem intervallet a til b, som vil have samme hældning som sekanten. Og da sekanten er en lineær funktion, er dens hældningskoefficient og dermed også differentialkoefficient givet ved g mærke af x er lig med f af b minus f af a over b minus a. Og det ved vi fra tidligere, da hældningen af en lineær funktion svarer til y2 minus y1 over x2 minus x1. Yes. Og imellem funktionerne f og g findes der så en anden funktion, h af x, som svarer til den lodrette afstand mellem, og det er så også forresten regnet med fortegn, grafen for f og grafen for g. Og den er givet ved h af x er lig med f af x minus g af x. Her gælder det så, at fordi f er en differentiabel funktion, og fordi g er en differentiabel funktion, så må h også være det. Og således er h's differentialkoefficient lig med f mærke af x minus g mærke af x. Det her kan jeg så omskrive, fordi at vi jo fra tidligere ved, at g mærke af x svarer til det her udtryk. Så det her, det skriver vi således, at h mærke af x er det samme som f mærke af x minus f af b minus f af a over b minus a. Godt nok. Derudover så er de to grafer f og g lig med hinanden i punkterne a og b. Altså betyder det, at f af a er det samme som g af a, og f af b er det samme som g af b. Med andre ord betyder det så for h, at h af a og b af a, jeg mener h af b, er lig med 0. Da det jo er forskellen mellem de to funktioner. Yes. Jeg vil så gerne bevise, at der findes et c i intervallet a til b. Men det er det samme som at bevise, at der findes et h-mærke af c lig med 0. Fordi det er det samme som det her udtryk. Eller fordi det her udtryk, mener jeg, er h-mærke af c's differentialkoefficient. Ja, og det var jo egentlig gerne det, vi vil bevise. Men
For at bevise eksistensen af C, så kan man dele problemet op i 2 tilfælde. Og det første tilfælde, der er H en konstant. Og da H af A svarer til H af B, som er lige med 0, så må alle x-værdier i intervallet A til B også være lige 0. Og derfor må der findes et C i intervallet A til B, som faktisk stort set er alle tal, eller det kan være alle tal, imellem A til B, fordi at funktionen er konstant. I det andet tilfælde, der er H ikke konstant. Men siden H er en kontinuer funktion, og at den er differentiabel, så må der altså findes et ekstremum. Og derfor må der være mindst et sted på grafen, hvor H mærke af C er lige med 0 i intervallet A til B. Ja, og således er middelværdisætningen egentlig bevist. Nu vil jeg så gerne bevise monotonisætningen ved hjælp af middelværdisætningen, og jeg starter med at tegne en funktion f, hvor dens differentialquotient er større end 0. Således. Godt nok. Og jeg udvælger så et vilkårligt par x-værdier, altså x1 og x2, hvor x2 skal være større end x1, i det en funktion er voksende i et interval, når f af x2 er større end f af x1. Ja, og det gælder så for alle x-værdier i det givne interval. Middelværdisætningen siger så, at der findes mindst et C imellem de to udvalgte x-værdier, og derfor fås f mærke af C er lige med f af x2 minus f af x1 over x2 minus x1. Og da vi har antaget, at f mærke af C skal være positiv, og at x2 er større end x1, hvorfor nævneren også er positiv, så må både f mærke af C og brøkens nævner være positiv. Men for at det kan lade sig gøre, så må tælleren i brøken også være positiv, og derfor må f af x2 være større end f af x1. Ja, og således bliver brøken altså positiv, og derfor bliver f af x også positiv, og så har vi også bevist, eller så er vi kommet frem til, at når f af x er større end 0, jamen så er f også voksen i intervallet. Og det var jo egentlig gerne det, vi vil frem til. Det samme gælder så for de to andre sætninger, hvor vi for f af x mindre end 0 skal have en negativ brøk, og da nævneren jo er positiv i det, at x2 er større end x1, så skal tælleren være negativ. Og så skal f af x1 altså være større end f af x2. I forhold til f mærke af x lige 0, så skal f mærke af c give 0. Og det gør den ved at lade tælleren give 0. Når man jo f.eks. dividerer med 0, så bliver det til 0. Og således skal f af x2 og f af x1 altså være det samme. Og således er monotonisætningen bevist.